Det er tid til græveri. Yes. Vi ruller, Tobias. Der er hul igennem til Emporia, Kansas. Ikke? Det er ikke Texas. Det tror jeg fik sagt, før vi optog. Det er, det er Emporia, Kansas. Noget så idyllisk. Ja, super idyllisk. Hvad hedder det, Tobias? Det her, det er jo sådan set første skud på stammen af noget, vi lige har brygget lidt på. Vi har været omkring lidt forskellige titler. Indtil videre er vi landet på Tobis Lounge. Og nu har jeg jo haft det med før, så jeg tænker ikke, vi gider ikke skal have den store sådan baggrundshistorie med. Den må man gå tilbage og høre på en af de tidligere episoder. Men Tobis Lounge, kan du ikke lige fortælle, hvad der er lidt en historie bag? Jo. Altså, jeg tror, når hele det her varmetrænings-ting kom frem, så er det ikke nogen hemmelighed, det er noget værre svineri. Og jeg prøvede ligesom at finde det bedste sted at gøre det, uden at jeg generede min kæreste alt for meget, og heller ikke lige smadrede vores egen lejlighed alt for meget. Men så... jeg er så heldig, at jeg arbejder inde i Panamal Studios til dagligt, og vi har et super fedt kontor, hvor der er sådan nogle, der er et fælles omklædning med 3 bade, og i hele sidste vinter var det, der havde jeg ligesom næsten okkuperet det ene bad, til at det var ligesom mit svedlokale, og det er jo klart, at når jeg gør det omkring 4-5 gange om ugen, så er det til gene til mine kollegaer. Så jeg begynder at få lidt klager af duften for det ene bad der. Og så skrev jeg skrev ud i vores teams til vores kontor, at de måtte undskylde generne, og jeg havde fuld forståelse for det. Men jeg var næsten færdig for den her sæson, og det var op imod trækker, tror jeg det var. For ligesom at sige, nu var jeg lidt væk, og så skulle jeg nok finde et andet sted at gøre det. Men så... En af ejerne, Panamal, han sagde, at han skrev ligesom bare i kommentar til mit opslag der, at hvis jeg lovede at vinde træk eller unbound, så kunne jeg godt få det bad der. Så for mig selv, så var det helt fint. Og så efter jeg så heldig at vinde og trække det sidste år, og vi står sådan og snakker efter podiet, så er han sådan, har kæft, Tobias, men jeg tror bare, jeg skal have en sådan sticker på, der bare hedder Tobis Lounge i det bad der. Så det er bare dit for evigt. Så det er historien bag navnet. Ja, jeg synes, det er knaldgodt. Vi har jo snakket om at lave lidt det her som sådan en løbende ting, hvor jeg tjekker lidt ind hos dig og hører lidt, hvad der foregår. Og jeg tror, vi er meget enige om, det er ikke noget, hvor vi sådan skal sidde og nørde din training peaks. Det er ikke sådan noget, hvor du laver sådan en del af skærm, og så sidder vi og kører træningsdata igennem, eller sådan dybdeborende race briefings. Det bliver sådan lidt mere historier ude fra gruset, kan man sige. Ja, helt bestemt, som vi snakker om. Jeg tror, der er bare så sindssygt mange fede, fantastiske løb, events, konkurrencer derude, hvad man nu kalder det. Og jeg er så heldig og privilegeret, at jeg får lov til at tage rundt til mange af dem. Og der er også mange af dem, hvor jeg kommer hjem og siger, wow, det havde jeg faktisk ønsket, at jeg kunne dele med flere, fordi jeg nogle gange er næsten den eneste dansker de steder der. Og ja, det tror jeg selvfølgelig, vi kender alle som trækker, men der er altså også mange andre fede events derude. Så jeg tænker, som vi snakker om, det kunne være fedt at komme ud med budskabet af de fede events, og forhåbentlig kunne inspirere folk til deres næste gravel-eventyr, som ikke kun lige er i Spanien, eller de helt oplagte. Kom hjem med noget og sige, wow, her kunne man altså opfordre folk til at komme afsted. Ja, jeg mindes også, var det Thailand, du var i efteråret? Thailand, den tænker vi kan komme ind på senere. Den, ikke den helt åbenlyse destination for gravel-løb. Det er det. Så der er mange sjove steder. Man skal bare lige overtale sin partner, hvis vedkommende skal med. Ja, lige præcis. Ja. Jeg tænker måske, at Thailand faktisk er nemmere at sælge end Emporia, Kansas. Ja, det er bare lige, at det er ikke lige det fedeste sted i Thailand. Man skal ligesom sådan lidt nogle timer ud fra Bangkok, og så skal man prøve at overtale ved sin partner til lige at bruge 4 dage, fordi man skal lige blive afklimatiseret og nogle ting. Okay. Så den første uge går lige på, at man skal sidde på et hotelværelse. Ja, fedt. Cool, mand. Jamen, prøv at høre, Tobias, vi sidder torsdag. Den her episode kommer fredag morgen, dansk tid. Og så er vi jo virkelig ved at være oppe over Unbound, som jo er kæmpe event på kalender. Jeg tænker, og nok også noget af det, du har
sådan haft ret meget snuden i sporet i forhold til. Hvor mange gange har du efterhånden kørt Unbound? Det bliver min tredje gang nu. Min tredje gang i år. Ja. Og tredjepladsen er topresultat. Var det ikke tredje, du blev? Træer? Jo, så jeg blev 3'er i 24, og sidste år, der blev jeg nummer 10. Jeg lå i en gruppe, hvor vi skulle køre om 5. eller 6. pladsen, men jeg havde en langsom forårspunktering, så jeg spurgte, at der var ikke noget luft. Jeg kørte på inlineren de sidste 10 km. Men top 10 er... Så 2 gange i top 10, og ikke engang på podiet. Eller ikke engang i top 10, og ikke engang på podiet. Det er meget stolt over. Ej, den er ikke helt dum. Nu er det jo, som jeg forstår det, sådan lidt ude på Lars Tønskids mark, mere eller mindre, at det her det foregår. Kan du ikke prøve at fortælle sådan lidt omkring, hvad er det for en omgivelse, I befinder i? Jo, det er spøjs område. Det er jo, for det første er det jo, altså det er som remote, det er kæmpe stort område ude. Det hedder Flint Hills, og tro mig, der er kæmpe flintesten, så det er et kæmpe punkteringsshow. Altså det er så et sted, hvor der er flere køer end mennesker, og det er sådan rullende bakker hele tiden, og mange af de strækninger, vi kører, de er sådan noget mellem 10-20 kilometer lige ud. Og egentlig er det som sådan, er det et okay flot område. Hvis man kigger lidt rundt, så er det sådan okay, men problemet er bare, at det er den der 30 grader, og man kører bare på de der grusveje for evigt, så der er ligesom ingen, ændringer i landskabet. Du ved, man får ikke det der nye stimuli. Du ved, der er ikke nogen sving, der er ikke noget, hvor man tænker, wow, nu kigger lige noget andet. Så det er et hårdt område herude. Rullende bakker, og så noget af underlaget er også rimelig groft, fordi at der er bare nogle steder, hvor der ikke, altså, der kører ikke nogen biler. Man kan køre herude på de her grusveje, man møder bare ikke nogen mennesker. Det er helt vildt. Ja. Så når man først kommer ud af byen, så er man ude. Og på det med, at du møder heller ikke noget taxi. Du skal ligesom have, hvad du starter med, det du slutter med. Der er ikke, der er ikke noget. Nej, okay. Fuck, hvor vildt. Ja, men man kan godt se det, når man sidder og kigger kort, at det er bare, som du selv siger, mange kilometer ud, den ene retning, et 90-graders sving, mange kilometer den anden retning, 90-graders den anden vej, og så fortsætter det bare. Og jeg kan godt forestille mig, at det kunne blive nærmest sådan helt enerverende at sidde der i 30 grader, ud over trælse grusveje, der bare bumler. Ja, lige præcis. Man bliver... Jeg vil sige, det ærger mig lidt, hver gang jeg tager herover til USA, så bliver alle mine træninger sådan lidt mere overlevelse. Du ved, jeg tæller bare ned til, hvornår jeg ligesom kan sige sådan, nu er jeg færdig for i dag, fordi du ender bare med at koge stille og roligt over på cykeltur. Du ved, du får det bare varmere og varmere. Du kan bare se, at din puls bliver højere, og du får bare sådan en dårlig følelse. Og til sidst er bare sådan, fuck, jeg vil bare gerne hjem. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad hedder det? Jeg kunne også godt tænke mig at høre sådan en tredjeplads til Unbound, som jo må være det, man sådan betragter på som det største gravel event i verden. Altså, hvad har det sådan egentlig haft af betydning for dig? Ja, altså jeg tror, personligt så betyder det bare, at du ved, jeg ligesom beviste over for mig selv og over for andre, at det her, kunne jeg godt finde ud af gravel-løbende her. Og så naturligvis, jeg havde forventet, fordi alle snakker om Unbound som værende det big shit, at hvis du klarer dig godt der er mange amerikanere, man kan sige, hvis de bare bliver top 10 i Unbound, så har de ligesom reddet deres sæson. Så jeg forventede lidt, at hvis jeg blev 3'er, at så hang de store sponsorkontrakter bare på, at de lå i min indbakke. Men jeg tror, at når du er europæer, så er det lidt anderledes måde. Så man kan sige, det gjorde selvfølgelig godt, at jeg blev et anerkendt navn. Og når jeg tager fat i folk, jeg har lyst til at potentielle partnere, private partnere til mig selv, at de ligesom godt kan sige, hey, jeg er blevet 3 i det løb her, og siger, okay, så kan du også noget. Men det er ikke fordi, at det lige pludselig så landede millionkontrakten i en bank, desværre. Nej, okay. Så refresher den, men det kom ikke. Så er der skrollet, ja. Hvor bliver det af? Okay, så du tror faktisk, hvis nu du faktisk har været amerikaner, så har det nok i virkeligheden haft en større sådan karrieremæssig betydning for dig, end nu, når du er europæer? Ja, det kan man godt se, for dem, der klarer sig godt i USA, de får virkelig nogle flotte kontrakter, de kan leve længe på. Og altså selvfølgelig, der er også forskel på at vinde og en tredjeplads. Hvis jeg har vundet, så vil jeg også kunne leve lang tid på det. Jeg kan se, der er nogen, der har vundet de sidste par år, som virkelig
som ikke, måske ikke er lige så dygtige længere, men du ved, de kan stadig få nogle flotte sponsorer, fordi at de har vundet det. Man kan måske sammenligne det med at vinde en Tour de France-etape, så er din karriere reddet, ikke? Ja, jamen det er selvfølgelig rigtigt, ja, vildt nok. Nu er det så, det er 3. gang, du er med, ikke også? Eller har du kørt 3 gange? Ja, 3 gange, okay. Det er 3 gang. Så har du kunne se, er der sket noget, altså på de her 3 år, i forhold til sådan, nu er det selvfølgelig kun siden 2000, altså det er jo ikke måske så lang en årrække, du har gjort det, men altså har du kunne bare i den tid sådan se, at der sådan er sket noget i forhold til størrelsen og omtalen og setup'et og så videre? Ja, det bliver bare vildere og vildere. Jeg tror, man kan sige, gravelsporten er jo lidt det der mærkelige sted, hvor at, selvom at det kun er sådan rigtig 3. år, jeg måske kører gravel, så er der bare, altså, det evolutionen i de 3 år føles som sådan altså som om, at det er en 20-årig proces, vi er gået igennem. Og jeg vil sige, herover har det altid været stort, det er med helikopter, og det er med motorcykler, og det er mennesker overalt. Også fra første år af, så man kan sige, på den front er der ikke sket det store, men man kan sige, forskellen her, det er bare, at alle brains skal ligesom prøve at aktivere sig selv herover, så alle prøver at retænke og nytænke, og alle har et eller andet activation, eller en shakeout ride, og det er sådan, ja, og Expo'en er kæmpe stor hernede i byen, og det er bare sådan helt amerikansk stort, du ved det der, hvor det skal bare være stort for at være stort, og folk råber og skriger, og, og det er sådan, ja, det er lidt en mærkelig størrelse, og man kan sige, feltet, det er jo ikke nogen hemmelighed, det bliver stærkere og stærkere, men altså man kan sige, de valg, jeg har kørt i 24-25, var ikke sådan signifikant anderledes. Jeg var heldig at kunne komme i morgenbrud i 24, som så holdt længe, og så blev jeg hentet, men så, når jeg blev hentet fra morgenbrud efter 200 km, så var der stadig ligesom, så var sådan en decimeret gruppe, så jeg havde ligesom, jeg havde slippet for, jeg slap lidt for, der var nogle bakker ude på ruten dengang, som jeg ligesom slap for at skulle behøve at følge med det bedste. Så jeg kom ligesom, den decimerede gruppe kom op til mig, og det gjorde, at jeg kunne sidde med i finalen også. Så vattene i de 2 løb har faktisk været nogenlunde ens, men det er jo klart, at for at køre fra en 3. plads til en 10. plads er der også forskel, og der skal lægges en relativt stor mængde flere watt til for hvert år, for at kunne stadig holde sig aktuelt. Ja, okay. Ja, det er en sjov størrelse, og så er det jo så bare amerikansk standarder, så tingene er jo bare lidt vildere, kunne jeg forestille mig. Så altså, hvis du skal sammenligne det med, altså, Tracker, som jo flere europæere vil have sådan mere kendskab til, er det så bare, man kan sige, Tracker, og så lige skrue lidt op? Ja, skruet ja, 100% op. Jeg tror, det er bare en helt anden størrelse format. Man kan sige, Tracker har jo også prøvet at holde, ved den der bad der, det er sådan en lille græsplæne, vi holder hele eventet på. Og det er de også, det er så et bevidst valg, de har gjort det, fordi de vil gerne holde det lidt eksklusivt og sådan lidt lækkert for partnerne, hvor at herover der kører man lidt anderledes, så tror jeg mere, man kører kvantitet frem for kvalitet i Expo-området, og hele byen er ligesom bare lukket af den uge her, og det er et andet setup, så det er ligesom byen her dedikeret til løbet, hvor at, i princippet Gironas, hvor at Trek er, der er det jo sådan, vi er jo sådan en flok weirdos, der står på en græsplæne lige ude for byen af, og selvfølgelig fylder vi meget byen i den uge, men man kan sige, selve befolkningen og de lokale i Girona, de hader os, du ved, man har også hørt om, der var hærværk og sådan nogle ting i Trækkeugen, hvor her i Unbound-ugen, du ved, der ser jo folk skilt ud i deres haver og siger, welcome bike riders, og hope you have a good ride, og du ved, når jeg stod i Walmart i går og handlede, og hvor er du fra? Og sådan, jeg er fra Danmark af, og jeg tror ikke, de vidste, hvad var. Og så er de sådan, okay, men og held og lykke på lørdag. Du ved sådan, så det er lidt anden, det er nogle anderledes mennesker, man møder her. Heldigvis til en bedre side. Man kan sige, når man er helt længst væk fra ruten af, ude på ruten, det er så ikke lige der, hvor jeg tør at gå ind og spørge om vand på de der local ranges. Der ved man ikke lige, hvad der kommer ud, så der holder jeg mig fra det. Nej, det er det. De har jo lidt andre, lovgivning, hvad firearms angår, så man kan jo måske godt ende med at få et havl i røven, hvis man bevæger sig ind et sted, hvor man ikke skal. Ja, jeg holder mig fra at stjæle vand herude i hvert fald. Ja, fedt. Jeg tænker, nu nævnte du også det her med, at det er sådan et sted, hvor, altså med brand activation, så alle har ligesom noget nyt og spændende med. Sidste års vinder, hvad hedder Cameron Jones, er det ikke sådan? Yes. Jeg har jo set, og der har jo været en del chatter det sidste tid i forhold til 32-tommers hjul setup.
jeg er lidt nysgerrig på egentlig, er det noget, som man går så måske og panikker lidt over, at man ikke selv har en 29 tom endnu, eller er man stadig, ja, lad os nu lige se, hvad det kan. Hvis jeg er helt ærlig, så jeg har fået en ny cykel, og jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, for jeg tror, når den her podcast udkommer, så burde den meget gerne være lanceret. Den udkommer her torsdag. En ny Crux. Så jeg har først lige fået en ny cykel nu, den nye Crux, så jeg kan næsten ikke stresse over endnu en ny cykel. men ja, jeg tror faktisk, til det format, der er herover den måde, løben bliver kørt, og terrænet herover i USA, der tror jeg virkelig, de her 32 tommer godt kunne blive det shit. Men vi skal helt ærligt, så har jeg ikke sat mig så meget ind i fordelene ved det. Men jeg tror, at hvis du ligger på de der helt lange, lige grusveje, og er oppe i en god fart, og tror jeg virkelig, det er fedt med de der store dæk, store hjul. Altså at sige, Cameron Jones er en rimelig stor mand, og hvis man kigger på hans cykel, så ligner det jo sådan en størrelse extra small ramme, han kører rundt med. Og jeg så også nogle tegninger fra et andet brand, der legede med 32 tommer hjul, og de skulle ligesom prøve at modificere en størrelse extra small cykel, så have 32 tommer hjul på en extra small, så ser det sådan helt gakket ud, fordi at frempinden skal være sådan, ja, sindssygt negativ, fordi at kronrøret bliver naturligt relativt højt, og det ser mærkeligt ud, så hvis du rammer de små størrelser, så bliver det bliver ikke et kønt visuelt syn, men ja, hvis det går hurtigt, så går det hurtigt. Ja, det er jo det. Ja, okay, så det er ikke noget, der er ikke sådan panik i øjnene på folk endnu? Jeg tror ikke, det er det, vi panikerer over lige nu. Der er nogle andre ting, vi panikerer over, som er vejret, og så kan det lige meget, hvilken hjulstørrelse du kan rundt med, fordi at, jeg ved ikke, dem, der har følt lidt med i amerikansk grus, de ved også, at herover der har man det, der hedder peanut butter mud. Og lige nu, når vi optager, så der pisser det ned her torsdag, og der skal næsten have hele deres regn i dag. Og det skal også regne i morgen, og det skal regne rigtig meget natten til lørdag. Og man kan sige, fordi vi har det der klimaet i midten af midtlandsklima, mener det hedder, eller indlandsklima, så er det super svært ligesom at kigge på vejrudsigten, fordi det ændrer sig helt til, det er sådan nogle thunderstorms, der kommer ind over, så man kan ligesom ikke regne med, ligesom i Danmark, at der kommer et højtræk over for England af på vestkysten, men det ændrer sig hele tiden. Men problemet er, at når der kommer mudder herover, så kommer der mudder, og det mudder, det er sådan, at du ikke kan cykle i, så du rammer nogle af de der MMR'er, som er minimum maintenance roads, som der er nogle stykker af, som der ikke er nogen, der bruger til dagligt. Det er sådan, der er måske nogle få lokale range, nogle af de rangers, der har derude, men det er ikke noget, man kører på. Nej, så kommer de fint i traktor. Ja, kæmpe traktor, ja. Der skal vi snakke om 32 tommer. og det er ikke, når du kan cykle på, så når du cykler i det, så sætter mudder sig rundt omkring dækket, og så er du bare ikke, du kan ikke cykle i det, fordi så kan hjulet ikke køre rundt. Og det er det, man har et problem, fordi at, jeg tror, der var det, de kaldte i 23, der kørte vi lidt på samme rute som i år, og der gik folk, altså man går bare, så kan gå 5 km med en cykel i græsset, og det er intet med cykling at gøre, og det er det, man er rigtig, rigtig nervøs for lige nu, fordi at det kan tørre hurtigt, men hvis vejrudsigten er sådan der lige nu, så kommer det nok ikke rigtig til at tørre, og så er det bare et helt andet setup, så jeg vil sige, en ting er, at vi kan være nervøse for, om andre har bedre udstyr end os, så den anden ting er, hvor meget tire clearance man har, fordi der vil man bare gerne have så meget tire clearance som muligt, så jeg tror, rigtig mange har sådan et par mudderdæk med, så vi alle sammen har en idé om, vi vil køre 50-55 mm dæk, 2x2, 50 mm, men hvis der kommer mudder, så står man alle sammen med en blanding af 40-45 mm dæk, simpelthen bare for at kunne holde det kørende så lang tid som muligt i de mudderstrækninger. Så det er noget, alle bruger altså uendelig meget tid på at diskutere herover og kigge på vejrudsigten på. Shit, man. Ej, det kunne jeg godt forestille mig, altså, fordi det er jo, som, når det bliver sådan noget peanut butter, noget, der bare hænger fast, så er det bliver jo noget rigtig lort på et eller andet tidspunkt. Ja, jeg smadrede også min ramme. Vi kørte Recon i det sidste år, hvor der regnede op til. Jeg kørte op tirsdagen, og jeg kørte med min norske holdkammerat, du har også haft med i podcasten, Simon der. Og han lavede hul i rammen, og jeg kørte bare begge mine forgaffel helt ned. Og det var tirsdag. Og der synes jeg ikke engang, vi pressede den sådan rigtigt. Så hvis du presser den i, nu er løbet 333 km i år onbound, så hvis du presser den i de strækninger, der er, så er du bare færdig til sidst. Ja,
Altså, er der ikke mere cykel tilbage? Okay, sygt. Nej. Så det er virkelig, altså her fra nu af frem til morgen der, så er det bare et øje på vejrudsigten, og så er det sådan næsten, er det sådan næsten sådan sidste øjebliks, sådan beslutning, om det bliver det ene eller det andet dæk sat op. Ja, altså jeg har faktisk ikke... personligt har jeg ikke selv sat dækkene på min løbshjul endnu. Jeg har taget lidt forskelligt med herover, og så tror jeg, at jeg venter til at sige til vores mekaniker, at han skal sætte dem op i morgen. Fordi jeg synes ikke rigtig, jeg har også sagt til nogle af de andre, når de går der og skifter dæk, så sådan, vent nu med at gøre det til torsdag eller fredag, fordi I kan komme til at skulle sætte dem op med tubeless, bla bla bla, og så skulle ændre det hele igen. Så ja, alle går lige og holder lidt på det. Jeg tror, de helt store hold, de har, du ved, mange sæt, og så er der også nogen, der næsten kan recon om natten til løbet. Og det er jo sådan lidt andet setup, fordi at, jeg vil sige, at jeg kan næsten ikke tilbyde min teammanager Lars Moss, som også er over, at man ikke lige kan køre en weekend der klokken 3-4 om natten. Det vil ellers klæde ham, synes jeg. Kom nu, Lars. Ja, fedt, mand. Okay, jeg kan godt se, at der er nogle andre ting, man skal tage med i sine overvejelser, når det er sådan noget underlag der, man skal køre på. Og jeg kan godt se, at det bliver lige pludselig super uinteressant, om der er nogen, der kører på nogle kæmpe store hjul, hvis tanken er, om man overhovedet kan køre hjulet rundt, når man kommer igennem det der. Ja. Det er det. Ja, fedt. Cool, mand. Hvad hedder det? Tobias, jeg har brygget lidt på noget, fordi nu er det her jo din lounge, og en rigtig podcast skal jo have en lille titelsang, og jeg har et par udkast til dig, og det tænker jeg næsten lige alle skal have lov at høre. Og jeg vil gerne sige fra starten af, du skal ikke have så høje forventninger. Det er 100% af genereret, og så er det deklareret. Men du har 2 bud her, og så kan det jo næsten, det kan være det ender med at blive sådan en føljeton, at det måske aldrig rigtig rammer noget, men så kan jeg have så et par bud med en gang imellem, hvor vi lige kan lytte. Så du får lige bud nummer 1 her. Velkommen til Tobis Lounge. Her på Gravel Race. Med røverhistorier fra gruset. Ja, det var bud nummer 1. Ja. Jeg vil så sige, til mit forsvar, jeg synes ikke helt, at fange det, jeg var ude efter. Jeg har prøvet lidt også noget sådan lidt mere hiphop-inspireret. Så det bliver sådan lidt mørkere og lidt mere aggressivt. Det kan du lige få lov at prøve at høre her. Velkommen til Tobis Lounge. Her på Gravel Race. Med røverhistorier fra gruset. Det er tid til Gravel Race. Ja. Yes. Wow, ja. Ja. Jeg er helt blown away, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er sådan lidt blanding af dødsmetal og rap, og så sådan en, jeg ved ikke, tænker, den nummer 1, det var sådan lidt en 80'er inspireret noget dansk, det med Birte Kjær, der kunne have indspillet den til os næsten. Så jeg synes, jeg var, ja, og det sjove er, at jeg bad om sådan lidt elektronisk lounge-musik. Jeg synes ikke rigtigt, det var det, den fangede. Jeg tænker, vi skal... gode bud. Ja, men vi skal have lidt flere bud, er det ikke det? Det er det, jeg hørte dig sige. Jo, jeg tænker, ellers så må folk derude, de må lige sige til, hvad de foretrækker. Fordi det er også dem, der skal lytte til det. Det er selvfølgelig rigtigt, ja. Det er det rigtigt. Ja. Og hvis der er nogen, der har nogle bedre bud, så må de også godt lave et og sende til. Jeg ved, der må være nogle komponister, der kan sende det til os. Ja, det synes jeg faktisk er rigtig godt. Det synes jeg er en god idé. Hvad hedder det? Når nu hvis du står på startstregen, og du skal stå dernede og stige dine konkurrenter, hvem tænker du kommer til at holde særligt øje med? Der er jo ikke nogen hemmelighed af vores... min tidligere holdkammerat, vores danske europæiske mester, Mads Wirtz, han kan sgu stadig godt finde ud af at cykle, desværre. Vi var ude at cykle med ham i går også, og han har kæft for en god. Der er ikke, man må bare tage hatten af for ham. Der er ikke så meget at sige. 100% professionel og bare sindssygt stærk. Så ja, han... Altså i min optik, så er han the man to beat. Så det har man skal holde øje med. Ja, okay. Så det er også
det er all eyes on Mads Wirtz i morgen. Altså jeg tror, jeg vil sige, jeg havde faktisk lidt tænkt på at prøve bare at holde lidt øje med ham, for at se, hvad der sker, for der er jo selvfølgelig, han har jo sit team med 2 andre sindssygt stærke rytter, Keegan Swenson, som er stjernen herovre i USA, og så en sydafrikaner, Matthew Beers, som også bare er, de 3 er nok næsten, de 3 top 5 af de bedste gravelrytter, der er. Så man skal lige holde øje lidt med dem, og se, om hvordan de kører løbet, men ellers så er det et godt bud at tro på, at i hvert fald hvis du holder Mads Juhl, så er du nok sikker på en anden plads i hvert fald. Ja, det kunne ja. Men tænker du egentlig, altså nu din tilgang til det for et par år siden, altså komme ud i lidt et tidligt morgenudbrud ud og prøve sådan, nødvendigvis ikke skal sidde der i feltet og slås så meget med de store, man kan komme ud og måske køre sådan lidt mere jævn pace og sådan. Er det sådan en taktik, der måske også kunne være noget, der var værd at kigge på i år? Det kommer ikke til at gå i år. Nu holdt morgenudbruddet lidt hjem. Altså, jeg var den eneste, der har holdt hjem for morgenudbruddet der i 24, og der kunne jeg godt se, at folk var sådan, okay, det vidste man ikke, det var ikke rigtig en ting før den gang, men det er jo en meget kendt ting at gøre for landevejen af. 24, eller så sidste år i 25, der holdt de 2 rytter, der blev 1 og 2, de holdt for morgenudbruddet hjem for tidligt på løbet, så nu ved folk jo godt, at der er altså, det er rimelig beneficial at kunne være i morgenudbrud, så jeg kunne ikke forestille mig, at der er nogen, der får lov til at køre på den måde der. Så altså, det ville være mærkeligt, hvis lige pludselig folk ikke har lært lektien fra sidste år af. Ja, okay. Okay, så jeg tror slet ikke, det bliver altså, på den der måde, hvor der er nogen, der får lov til at stikke af på samme måde. Det bliver mere sådan et... Man falder bagud. Så jeg tror, der er åben bagsmæk fra bagi, og specielt hvis løbet er, og man kan sige, underlaget er, som det er lige nu, hvis der kommer den mudder, så er det bare sådan så er det bare åben bagsmæk hele dagen bagfra. Og så kan det godt være, der kommer nogle røver ud foran, men det er bare... hvis der ikke nogen, der har taget at lære af, hvad der skete de sidste 2 år, hvor nogen, der kunne køre i morgenudbrud, og så lige sådan holdt hjem. Så jeg vil elske at være i udbrud, men jeg kan også godt se, at nu lavede jeg lidt tricket også sidste år til Trække, og på det tidspunkt, så begynder folk også at kigge lidt på at hvem der er, der rykker, ikke? Så jeg tror ikke, at... og nu starten også rimelig hård i går til Unbound. Der går en del tid før, men ligesom bare inde på noget sådan noget hurtigt sportskrus. Starten er super relativt heldig og med noget mudder og noget, så jeg tror bare, at vi starter, og så ser man på det. Ja. Shit. Ja, okay, så det er bare overlevelse til at starte på, finde ud af, hvad fanden er status, og så prøve at få lavet en eller anden smart gameplan derfra. Ja. Jeg tror, det er super, de her løb her, der man sidder altid og tænker over sådan, man skal jo lige lægge nogle tanker, hvordan man gerne vil køre løbet, men i sidste ende, du ved, der sker så meget, ikke? Så kan det være, at du punkterer, du rammer en mudderstykke, og du er 5 minutter efter, eller der er virkelig mange ting, der kan ske, så jeg synes ikke, det der med at sidde og lave en helt stor forkromet plan, det giver mening. Nej, det forstår jeg faktisk godt. Ja, fedt. Hvad hedder det? Er det nu, vi skal have gæst med? Ja, jeg kan råbe på ham. Han sidder herinde. Ja. 2 sekunder. Sådan der, så bliver det ikke pænere. Det er, vi sidder nede i sin main cave nede i kælderen, så det er, hvad det er. Nå, jamen, vi har jo gæst på nu, Tobias, allerede her i første episode. Det er sgu da meget godt gået. Vi starter hårdt ud. Ja, vi har jo faktisk i fællesskab lige fundet, eller du har egentlig fundet et par så lige skarpe spørgsmål til Magnus. Yes. Jeg er brygget på 2 spørgsmål i hvert fald. Det tredje, det brygger vi stadig lidt på. Vi siger, nu er der ikke nogen hemmelighed, at jeg har lige kørt bil 9 timer med Magnus, så jeg sad lidt og prøvede at komme med idéerne. Han synes også, det var nogle fine idéer, men vi kunne ikke finde på det sidste tredje spørgsmål. Men hvis vi siger 3 hurtige favorit gravelløb / event. Trække. Træning og løb. Det er jo yin og yang, de komplementerer hinanden. Jeg tror ikke, jeg vil gide at træne, hvis jeg ikke skulle køre cykelløb. Og jeg kommer til at fortsætte med at træne, når jeg stopper med at køre cykelløb. Så de kan ikke eksistere separat. Men kører du cykelløb, så du kan leve af at cykle, så du kan træne? Det ved jeg nogen, der gør. Der er nogen, der godt... De cykler kun cykelløb, så de kan få penge for at træne, eller træner du for at være god til cykelløbene? Det håber du faktisk selvfølgelig. Altså, jeg elsker at træne, men jeg tror ikke, jeg ville synes, det var sjovt
hvis jeg ikke kunne lide at køre cykelløb. Nej, okay. Så cykelløbene er nødt til at være der på det lige nu. Men på et tidspunkt kommer jeg nok til at skære cykelløbene fra, og så bare træne, fordi jeg elsker at træne. Så har jeg et opfølgende. Ja. Farmetræning eller løb? Jeg er helt klart cykelløb. det er lidt sjovere. Ja. Og hvis vi lige skal have begrundelsen for den første med Tracker. Tracker er bare et fedt event, synes jeg. Altså, det er noget helt særligt. Både atmosfæren omkring det, byen Girona, er en cykelmekka, og så er ruten jo varierende. Og altså, der er noget teknisk, og der er noget tons, så der er nogle bakker, bjerge, nedkørsler. Jeg synes, den har en diversitet og noget, noget særligt. Altså, det må jeg sige. Som regel har været godt. Ja. Så har jeg et bud på den sidste. Yes. Når du står om morgenen, nu skal du i stemning. Hvad for et nummer sætter du på? Jeg føler, jeg har sådan nogle perioder med nogle forskellige numre, så jeg tror ikke, jeg har et enkelt. Altså lige nu, eller i hvert fald lige den forrige periode, har jeg hørt Hugorm med Hold mit hoved. Ja. Så den kan komme på som en, hvad hedder sådan noget, min periode lige nu, men det skifter sikkert lidt igen. Det er også vigtigt at sige, når man... Hvis man lige tager et stykke musik i øret der om morgenen, fordi vi skal køre, vi står op kl. 4 om morgenen til Tracker og Unbound, så det skal ligesom være varieret, det musik, fordi at hvis du bare sætter sådan noget... helt jerndød trap, og så fuck mand, så du skal køre 330 km bagefter, ikke? Det er ikke sådan, det er ikke et gadeløb, du skal ud og køre. Så man skal ligesom starte sådan lidt roligt ud. Ja, man skal ikke være træt allerede, inden man starter. Når man er helt mentalt træt. Jeg synes, der er mange af vores unge, når vi kører landevejen, de hører sådan noget helt jerndød musik i bilerne. Og så de er helt overkørt, inden vi starter på startvejen. Og så skal de ud og køre 10 timer bagefter. Man skal ligesom finde sådan et... Det kommer også an på, hvordan ens næver har det. Fordi nogle af de unge, de har så meget næver i forvejen. Jeg tror ikke faktisk ikke, de behøver at blive pumpet mere op. Det skulle mere være noget roligt musik, de burde høre. De burde høre noget sådan noget milde, som jeg hører. Det er lidt dejligt roligt og dansk. Det er ikke så... God bud, Magnus. Fedt at høre. Og så bliver det jo sindssygt fedt at lige se Dannebro-trikonen på lørdag. I morgen er det jo så. Det er altid en ære at lufte den, så det er dejligt. Jeg nyder det. Ja. Skal vi lige komme med nogle lidt spørgsmål til vores gæst her? Yes. Glæder du dig til Unbound, eller løbet skal overstås? Altså, det er begge dele. Især med den vejrudsigt, vi har lige nu, så ved jeg ikke rigtig, om jeg glæder mig. Jeg glæder mig rigtig meget, hvis det bliver tørvejr, og hvis det bliver regnvejr, så er det sådan lidt, man gruer lidt for og frygter lidt. Når man kommer derud, kan det være, at det bliver fedt, og det kan også være, at det bliver noget lort. Så der er jeg mere usikker på, om det er noget, der skal overstås, eller det bare skal køres. Hvis det bliver tørt, så glæder jeg mig rigtig meget, og håber bare på et clean race uden uheld, kan man sige. Har du en favorit til på lørdag? Og du må ikke sige Mads Wirtz. Jeg skulle lige til at sige, jeg overhørt desværre lige Tobias. Mads havde været mit første bud, og han har nævnt Specialized-drengene, så jeg kan jo nævne nogle outsider. Jeg har kigget, altså der er jo Braden Lang, som har gjort det godt, vandt Sea og også blev nummer 2 til Tracker, så han kommer sikkert også til at gøre det godt. Jeg tror ikke, ruten den favoriserer ham lige så meget som de løb, hvor han har klaret det godt. Jeg tænker stadig, han kommer til at være der. Og så er der en Red Bull-rytter, så jeg på startlisten. Emil Herzog og something, noget af den stil, som er hernede, og vi har aldrig set ham med gravel, så det er altid meget sjovt at følge de der World Tour-rytter, som man ved er stærke på landevejen, og han er også en okay stor gut, så han må kunne træde nogle watt. Om de kan finde ud af det at undgå udfordringer, eller undgå problemer, fordi det er jo også noget af at køre gravel-løb som Unbound, det er at undgå at punktere. Altså, fordi det så vi sidste år, Traktorteam, han røg på det første tekniske stykke, bankede han på fælgen og punkterede, og så stod han der, og folk knækker deres kæder, og altså, hvis du ikke har styr på dit udstyr, fordi du har fokuseret på landevejen hele sæsonen, og så lige pludselig finder en gravelcykel frem i sidste øjeblik og rejser herned, så ser vi det ofte, at det bliver et problem. Vi har også set det med Mohoric. Men det der er nogen at holde øje med. Og så er der også Rick Ottema fra Holland, som har kørt godt til de 2 sidste løb i Holland. Flade løb. Og kørt også top 10 til VM sidste år. Så det er måske nogle af dem, man ikke lige kender, udover Mads Wirtz og Keegan og dem alle snakker om. Det er meget sjovt at se det med, at
for 2 år siden, der stod han der, verdensmesteren Mohoric med, han havde 3 eller 4 dedikerede hjælperyttere på Bahrain-holdet. De havde også 3 eller 4 mekanikere, kun til det hold der, men fordi at de blev bare ligesom sendt herover mere som sådan en gimmick fra deres bike-sponsors side af, og det var ikke måske deres eget kæmpe interesse at være her selv, så de endte også alle 4, jeg kan ikke huske, det var 4 eller 5 med at udgå. Der var ikke en eneste, der kom igennem løbet, og det er lidt det samme, nu tror jeg, det uddødt lidt det der med, at cykelbrandsene sender rytter herover, fordi de kan godt se, de får ikke noget igen. Fordi nu er niveauet trods er blevet så højt, at der kan ikke bare komme en landevejsrytter til det her løb i Unbound. Det får vi så selvfølgelig se, og ham der fra Red Bull, han bare kan komme og smadre os alle sammen. Men vi kan også godt finde ud af at køre stærkt, og vi forbereder os også både, man kan sige, rutemæssigt, men også niveaumæssigt. Og når de så kommer og kører imod os, så siger de bare farvel og tak for i dag. Det ikke bruge sådan noget. Nej, det er virkelig sådan et løb, man skal ville køre det. Det skal ikke være en eller anden sponsor obligation eller sådan et eller andet. Det skal være noget, hvor man virkelig vil det, sætter sig ind i det, forbereder sig til det. Det er det, men det var meget sjovt at se. Men selvfølgelig giver det lidt ekstra, når man ser billederne af, der er World Tour-rytter med. Altså, de ser jo bare flot ud. Der er mange af os, vi kører i sådan noget, lidt noget, hvad kalder man det, fashion-tøj med nogle sponsorer på, ikke? Det er jo ikke nogen hemmelighed, det er jo sådan nogle, det er de største mærker inden for cykeltøjsbrandsene, der virkelig sponsorerer de store hold. Men du ved, så ser det bare fedt ud, hvis man kører løb mod en, der bare ikke har noget Red Bull-tøj på, eller ja, Alpecin, you name it. Wout van Aert for Jumbo her for 2 uger siden i Holland var nede at køre, ikke? 3 uger var det. Men det ser bare fedt ud, frem for det er... Det får så meget exposure, altså folk elsker bare at følge med i de der rytter, så hvis man kan være samme sted som de er, så bliver man selv eksponeret og ligesom kan hoppe med på deres slipstream, kan man sige. Ja, man skal ikke være for fin til at gøre det for lidt likes. Stemmer ikke på vores niveau. Hvad, når man kommer i mål, og den kan måske egentlig være til begge to, hvad er ens go-to-snack? Hvad kan man overhovedet holde ud og få ned? De sidste par år har vi haft en af vores holdkammerater, som faktisk ikke har kørt løb. Han har været skadet, så han har bare flået en amerikaner, som så har flået hertil til byen af, for bare at lave burgers til os. Så han har stået i feedzone hele dagen, og så... når han så er færdig med feedzone, så kører han i huset, og så til aftensmad, så laver han og han er sådan en rigtig kondisør. Så står han og laver store hjemmelavede burger. Fyrer op for grillen. Ja. Det er jo sådan noget burger og pizza, sådan noget snæsk og noget. Lige når man kommer i mål, kan man godt have det sådan et... Jeg ved ikke lige, hvad jeg har lyst til. Og så går nogle timer, og så lige kommer sulten bare. Så kan man altså godt kyle en burger eller 2 ned. Ja, det kunne jeg fandme godt forestille mig. Der bliver alligevel også kørt noget energi ud af systemet, der skal fyldes på igen. Ja, det er vildt. Ja. Der er jo, alle snakker lidt om den der periode, der er mellem de 2 store. Ikke alle, i gravelsporten, der er mange, der spørger, snakker om, nu kan vi høre alle, når man møder folk herover i byen, hvordan folk har haft det, hvordan benene har haft det, fordi man kører trækker i starten af maj, og så kører man så 4 uger efter Unbound. Og der er mange, der er forskellige, fordi nogle af os, vi kører lange trækker, så vi får lidt flere til sidst en dag, og kommer til at blive nedbrudt lidt mere muskulært måske, end dig, der kører 200. Har du haft det godt i perioden imellem, og har du gjort noget særligt for at sige, har du taget pause efter trækker, for at forberede dig op til Unbound, eller har du bare holdt den kørende, og så tager en lille pause nu? Jeg har haft det godt efter trækker. Altså trækker tager jo i gåseøjne kun 6 timer for 200. Så det er jo ikke meget anderledes end mange af de andre gravelløb, vi kører på 4,5, måske 5 timer. Så selvfølgelig har jeg taget et par rolige dage bagefter, og så kommet i gang med at køre træning igen, og også haft et par løb på landevejen, som er gået godt. Så jeg har egentlig holdt træningen ved lige og blevet ved med at bygge på frem mod Unbound. Så man kan sige, at det perspektiv, synes jeg, det har været en fordel at køre 200, også når jeg snakker med Mads og Matthew Biers i går, som har været meget mærket af det. Men på den anden side, så har jeg heller ikke erfaring med at køre de lange ture, og min træning har været målrettet de her 5-6 timers løb, fordi Unbound er det eneste, der er så langt. Så det har jeg ligesom ikke trænet efter, hvor jeg oplever, at dem, der har kørt 360 eller 320 og Unbound, deres træning har været mere fokuseret på det, og de har mere erfaring med at køre de lange distancer. Så vi får se, om jeg kommer til at mangle noget de sidste 1,5-2 timer på søndag, eller at det har været en fordel at komme mere frisk ind til Unbound. Ja. Og sidste år, der nåede du 20-30 km? 40 km, ja. 40 km, så stod vi klokken 7 om morgenen med et dæk, der var
bare ikke vil have luft Ja, i. der var flere huller af snakebite, og ikke flere plugs tilbage. Og... Ja. Hvad med dig egentlig, Tobias, i forhold til perioden her mellem Tracker og Unbound? Ja, det har været skidt, men, men der er ikke så meget at gøre. Jeg tror, man skal bare holde sig jeg skal bare holde mig kørende. Og som Magnussen siger, jeg har også kørt et cykelløb derhjemme i landevejen, og var også en smut forbi Skotland og kørte race. Men jeg tror, man føler sig sådan lidt træt muskulært, men kroppen vil det gerne, så man skal bare lige overvinde sig selv mentalt. Fordi egentlig tror jeg faktisk, man er i rigtig god form, men man skal bare lige overvinde de første barrierer, man har, når man virkelig har tunge ben. Altså man kan jo sige, hvis folk kan køre en Grand Tour 3 uger og levere noget af det bedste, de nogensinde har gjort sidst på de 3 uger sidst i Grand Touren, så kan vi andre godt køre et langt løb, og så performe nogle uger efter. Men jeg tror, det er bare lige men det føles bare mærkeligt i benene. Men når du så først lige træder den ned, og du måske lige får lidt koffein, og du kommer lidt ind i at få lidt adrenalin, så begynder de gode ben også at komme. Ja, og så lige den gode sang med Mille. Ej, det skulle jeg nok aldrig have sagt. Det får du høre fra. Ja, jeg tror også især, at man har de der dieselben, som man hører altid i Grand Tours'ne, at folk er sådan... Måske synes det ikke, det føles super fedt at køre 3 minutter af blok, men det der med at bare køre igen og igen og igen omkring lidt under tærskel måske, der har man en god dieselmotor. Det er jo meget det, man skal bruge på lørdag. Så det tror jeg helt sikkert er fint. Ja. Skal vi så ikke sige, at inden vi begynder at tage alt fra Magnus' tid, for det er jo ikke nogen hemmelighed, at Magnus er vi holdkammerater, og vi kommer til at være på mange ture sammen, så nok ikke første og sidste gang, du er gæst her. Præcis. Du kan altid hive mig ind, hvis du mangler noget. Ja, hvis vi mangler noget at sige, så banker vi lige på døren her. Ja. Så skal vi ikke... Så gemmer vi de helt tunge spørgsmål til Magnus til næste gang. Mm. Der kommer nok flere med ham. Plan. Det er en god plan. Skidt. Tak for det, der med, Magnus. Ja, mega fed. Mega fed. Det er altid hyggeligt at være på gravel race, så det er en fornøjelse. Fedt, Magnus. Fedt. Jamen, cool lige at høre fra Magnus også. Det er jo flere danskere, vi kan få derover, jo bedre. Ja, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Magnus han er også en af favoritterne. Ja. Han er en stridmand til at køre på de her lidt rullende bakker. Han er jo i kraft af hans... Man vil nok tænke ham lidt mere bjergrytter, han var, fordi han ikke er den højeste mand i feltet, men han kører satans stærkt på flad vej. Det tror jeg alle, der har oplevet at køre med ham. Nu har jeg trænet en del med ham her de sidste par uger, og også kørt noget Unbound special training, og det er ikke lutte lavkage, så det kan godt være en god dansk dag med ham og Mads. Ja. Og dig selvfølgelig. Forhåbentlig. Men er det sådan, er han lidt sådan, er vi over i sådan en Evenepoel-type, sådan at han er bare sådan irriterende aerodynamisk, når han sidder i vinden? 100%. Kunne ikke være mere, lidt dårligere opad, men ellers der, ja, det er noget værre noget. Det er pisseirriterende. Ja, pisse træls, mand. Nå, men jeg tænker egentlig, hvad skal vi måske lige, nu nævnte du løftet lidt sløret for noget, ny cykel, du skal køre på. Måske bare lige, hvad er det for... det er jo selvfølgelig stadig lidt op til vævesigten i forhold til dækvalg, men hvad ellers? Hvad kommer vi til at se dig på dagen? Ja, nu håber jeg har forstået korrekt de e-mails, vi har fået fra Specialized. Den burde meget gerne blive released her om torsdagen, så det er, hvis når man lytter, så det er forhåbentlig, så er den overalt på ens Instagram og hjemmeside nu, når man lytter til den her podcast. Det er en ny Crux. Den har tire clearance op til 55 mm. Folk vil nok kigge på den og sige, at det ligner en SL7 og SL8, bare med graveldæk. Og det er det som også. Den kører også nogenlunde som den. Så den har jeg fået her for nogle halvanden uge siden og bygget op. Super, super fed cykel. Jeg er en af mine... Faktisk nok min nye cykel er min landevejscykel SL8'eren, jeg har kørt på nogle år nu. Den kører bare fantastisk. Sådan, lidt en hybridcykel med, men bjergcykel og en aerocykel, så den har lidt af det bedste fra begge sider af, og nu har man bare smidt nogle brede dæk på den. Så det synes jeg virkelig er en fed cykel. Fordi jeg har nemlig hørt lidt om, at den var på, altså er det lidt, altså sådan Cruxen, som man kender, den er jo meget med de her sådan runde rør og så videre. Altså er det så bare mere sådan, altså en EU-form på det? Jamen, så har man faktisk cuttet det der klassiske Crux-tanke, som har været meget populært i mange år, som også var sådan lidt en hybridcykel med en cykelcross-cykel og en gravelcykel. Men nu er det
100% performance gravelcykel. Det er ikke en cykelcrosscykel længere. Det er det helt kottet væk i den nye Crux. Så den ligner overhovedet ikke den gamle. Okay. Og jeg har de nye Roval-hjul på. Terra CLX 3 Aero, tror jeg, de hedder. Nogle rimelig dyb profil og rimelig brede også. De er 27 brede. Jeg skal helt internal. Jeg kan ikke 100% huske, hvor brede de egentlig er. Men og så kommer jeg nok til at køre en 50 eller 55 mm Pathfinder. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi man kan ikke få en 55 mm nu. Så, men 50 mm Pathfinderen kommer jeg nok til at køre. Har også en 45 mm med. Så det afhænger lidt af, hvordan vejret er. Jeg lader lige vores mekaniker vente til at proppe silen i dækkene, før at, det er lørdag morgen. ja, okay. Fedt, mand. Det bliver spændende at se den cykel i levende liv. Og hvis du har haft lov at køre på den sidste halvanden uges tid, så har du også fået et godt indtryk af den, tænker jeg. Det er en flot cykel. Den kører virkelig dejligt. Så jeg håber, at det bliver taget godt imod. Men jeg vil ikke selvfølgelig sige nu, det er nogle gange lidt sjovt at følge med i de her tendenser, fordi at Specialized har altid været lidt mere konservativ, når de lancerer cykler. Du ved, det føles næsten som de er bagud, for du siger du, at der er nogen, der har lavet 32 tommer allerede, og der er nogen, der laver sådan nogle, hvor der er tire clearance op til 65 mm, sådan helt sindssygt. Og så virker det næsten som om, det er sådan allerede en lidt outdated cykel, de lancerer. Men jeg tror bare, at i og med, at de er så store Specialized-koncernen, så de får virkelig testet tingene igennem, før de ligesom bliver lanceret, så tager det også bare noget længere tid for dem at ramme markedet. Og derfor, for den almindelige forbruger, er det en virkelig, virkelig fed cykel, vil jeg sige. Hvis man er super, super nørder med at køre med 2,4 mountainbike-dæk eller sådan noget, så skal man nok endnu vildere. Men til det her Aero Performance Gravel, som det er det, vi kører, så synes jeg virkelig, det er en fed cykel. Ja, okay. Fedt. Mega, mega fedt. Jeg tænkte også egentlig, som måske noget af det sidste er, hvis man skal prøve kigge på dagen på lørdag, hvad der ligesom hvordan dagen ideelt set for dig, hvis du skal sådan, det skal være den ideelle dag, hvordan tænker du så, at det ligesom vil sådan forløb? Vi starter om morgenen med et stykke med Mille. En god sang og en monster. Og så... jeg kan godt nok sige, at jeg er lidt nervøs for det mudder her, fordi jeg kørte over i Nebraska sidste år, hvor at jeg kom til at ramme noget af det første mudder helt dårligt, og så jeg stod der. Nogle af dem kunne godt komme igennem, fordi hvis du kører ud i græsset meget hurtigt på de her stykker, så er der ikke samme mudder, det der lermudder, peanut butter mud. Så hvis du ikke rammer græsset hurtigt nok, så kan den cykel bare ikke køre rundt, og så kan du stå der, og vi kører altid med sådan nogle mudsticks. Altså i princippet er det næsten bare en fancy... til at røre rundt i maling, ja. Lige præcis spalerstav. Man kan sige, der findes også nogle forskellige, nogle har 3D-printet lidt forskellige, altså, men vi har altså lidt forskellige versioner af dem med. Og dem kører man så med rundt, så hvis du rammer et mudderstykke, så skal du ligesom stå og skrave din dæk rene, fordi den cykel kører rundt igen, når du rammer, når mudderstykket er færdigt. Så jeg vil sige, ideelt set ville det være, at vi har ramt ideelt set ville det ikke være noget mudder, og det kan også godt være, at der ikke er noget nu, for det ved man ikke, man kan snakke sammen det mudder her, for det tørrer nemlig også hurtigt over, så derfor er det super svært ligesom at forudse. Men et godt race, hvor der bliver kørt hårdt, kunne måske komme afsted i en lidt større gruppe, lidt tidligt i løbet, hvor vi får lov til at bruge kræfter, men uden at køre sådan sindssygt dybt, fordi jeg tror, det er ikke nogen hemmelighed, jeg ikke er den bedste, når vi kører virkelig, virkelig hårdt, men det der med at bare køre semi-hårdt til hårdt i rigtig mange timer, det er der, hvor jeg får min fordel. Og så køre en finale, der begynder at være hård efter de der 250 km. Det er det, jeg har kunne bevise over for mig selv de sidste par år, og også til træk af, det er det, jeg er god til. Der kan jeg virkelig begynde at bide skære med folk, som måske er lidt bedre end mig i starten, men når vi så kommer der, hvor vi efter 450-500 TSS, så er det der, hvor mine ben begynder at tænde, hvor de begynder at blive gode. Så jeg håber, så disse løb, hvor man bare bliver gradvist trættere. Ja, fedt. Det håber vi fandme på, og så må der jo være recap herfra, her på podcasten, så måske med en stor medalje på et eller andet stort trofæ.
Ja. Ja, det er lidt mindre end trækkers diplom herovre, men det er også meget godt, når man skal rejse med det hjemme i bagagen. Ja, det er rigtigt. Ja, fedt. Tobias, er der noget, du synes, vi lige mangler at få på det rene i forhold til, hvad er trækker for en størrelse? Onboard eller trækker, tænker du på? Ja, onbound selvfølgelig, Nej, jeg synes, man skal tune it. Det bliver livestreamet, det meste af det. Jeg har ikke 100% sat mig ind i, hvordan det gør, men der er helikopter, og der er motorcykler, og der er fuldt tulahej, så hvis man sidder og keder sig lørdag, så er vi jo 7 timer bagud herovre, og vi starter klokken 6 om morgenen. Så man har rigeligt, inden man går i seng, kan man lige sidde og se det, inden man går i seng. Det tager cirka 9-10 timer løbet. Så hvis man har en fri aften derhjemme lørdag, så synes jeg, man skal tune ind. Man kan sikkert google sig til linket. Og så får man lidt fornemmelse af, hvilken størrelse det er. Og hele det der hul om hej. Gå ind og kig på det på Instagram. Det er meget sjovt, fordi det er super amerikansk. Du ved, det er bare helt blown up. Sådan helt, bare fordi det skal være stort. Og jeg tror også, de fleste, der sidder på sociale medier de dage, er lidt træt af at kloge på det, fordi vi kører altså de samme recon rides, og vi kører altså de samme shakeout rides, og du ved, alt er bare sådan lidt, vi viser altså det samme. Men så hvis man synes, det er sjovt, så synes jeg, man skal prøve at gå ind på sociale medier og kigge lidt, fordi det er jo meget sjovt, jo. Det er vildt. Det er vanvittigt. Det er amerikansk. Ja. Det er det. Fedt. Jamen, så fik vi jo taget mødommen på Tobis Lounge, og det var kæmpe fornøjelse, synes jeg. Lige over. Jeg håber, at det er noget, vi laver lidt prøveepisoder nu, og så ser vi, om folk ikke har lyst til at lytte til os. Ja, præcis. Fedt. Jamen, tak for nu, Tobias, og giv den fucking gas på lørdag. Give them hell, og jeg gør mit bedste på lørdag. Tak skal du have, Mads. Fedt. Cool.